Christus opstand. Han er sandelig opstand. Da han så i sønden, så i Helligåndens navn, kære brødre og søstre i Kristus. En gang for mange år siden, der var en af Birgitte og jeg på besøg på et kloster, Antonius den Stores kloster i det sydlige Frankrig. Det lå sådan inde i en, ligger der stadig, i en bjergkløft. Et meget øde, helt roligt sted. Og derfor et helt stille sted. Vi opholdt os ikke på klosteret, vi boede på hotel i nærheden, men kørte derhen hver dag. De havde ikke, så man kunne overnatte der. Da vi så var der, så pludselig så blev der en forfærdelig larm. Selvom det altså var på dette stille og øde sted, og den forfærdelige larm, den viste sig at komme fra en sådan transformatorstation, der stod lidt længere nede af bjerget, og den sagde meget højt. Så spurgte jeg munkene der, samtalte for dem, hvad, nu har I søgt dette stille sted, og har isoleret jer her for at kunne have fred til jeres bøn, og så er der det her, er det ikke frygtelig generende for jer? Og så var der en af dem, som på alles vegne svarede, nej, slet ikke. Tværtimod, for den larm, som kommer igen og igen igennem dag og nat, den minder os om og lærer os, at vi er endnu ikke i paradis. Og lige meget, hvor meget vi søger roen og freden her på jorden, så skal vi altid huske på, at vi endnu ikke er i paradis. Dagen i dag minder mig lidt om det, og derfor fik jeg lyst at fortælle om det møde. Der er tre temaer i dagens evangelielæsning. Der er tre linjer deri, som er flettet uløseligt sammen. Det gælder for det første den samaritanske kvindes vej til tro på Kristus. For det andet gælder det Jesu vidnesbyrd om, at han er Kristus. Den kilde af levende vand, der skænker en hver, der drikker dig af det evige liv. Og endelig den tredje linje, det tredje tema, det er der, hvor vi hører Kristus belære kvinden ved brønden, og med hende jo også os. Belære om, at vi ikke er bundet til dette eller hint hellige sted, men over alt og alle steder kan vi tilbede faderen i ånd og i sandhed. Dagens evangelietekst, det er beretningen om en kvinde, der møder Kristus og kommer til at tro på ham. En kvinde, der bliver klar over, at Kristus kender hende bedre, end hun selv gør. Det er i og for sig enkelt. Men den måde, beretningen folder sig ud på, er langt fra at være enkelt. Det er en flerstrenget beretning, og den har et skilt i lag, og den kan være vanskelig at holde en helt rede på. Den udspiller sig i Samaria, allerede stedet, hvor den begynder, er jo lavet med betydning. For Jesus møder ikke den samaritanske kvinde på en eller anden tilfældig lokalitet. Han møder hende, som det hedder, ved Jakobsbrønden, på det stykke jord, som Jakob gav sin søn Josef. Hvorfor er det nu vigtigt og betydningsfuldt? Jo, det er det, fordi at Jakob er stamfar til Guds folk. Jakob er ham, hvis navn bliver til Israel. Jesus møder altså den samaritanske kvinde præcis på det sted, hvor Guds folk, Israel, har sit udspring. Og på Jakobs sted, den selv samme Jakob, han der drømte om stigen mellem himmel og jord, den stige, som Kristus selv peger på for Nathanael og for os alle, I skal se himlen åben, og Guds engle stige op og ned over menneskesønnen. Vækststedet for Guds folk, Israel, det finder vi altså i Samaria, hos samaritanerne og ikke hos jøderne. Og samaritanerne, hvem er så det? Jo, det er et folk, der, som vi hørte det, hverken er helt jøder eller helt hedninger. De lever i mangt og meget efter jødiske forskrifter, men de har deres egen opfattelse af, hvad der hører med til den hellige skrift.
Men først og fremmest adskiller samaritanerne sig fra jøderne derved, at de ikke vil anerkende templet i Jerusalem som stedet for den rette tilbedelse af Gud. Samaritanerne de tilbad, som det hedder i teksten, på dette bjerg. Det er et lokalt sted, et bjerg, der hedder Gerizim. Og så har vi videre hørt i dag, at jøderne omgås ikke samaritanere. At de retroende jøder altså ikke ønskede noget fællesskab med de afvigende samaritanere. Og alene af den grund, bliver vi opmærksom på, at noget særligt finder sted, når Jesus åbenbarer for den samaritanske kvinde, hvem han er. For her aner vi jo, at Guds frelse ved Kristus gælder alle verdens folkeslag, der finder en radikal åbning af perspektivet sted med de ord, Kristus siger til kvinden. Frelsen, siger han, udgår fra jøderne, men det betyder ikke, at frelsen er forbeholdt jøderne. Samtalen mellem Jesus og den samaritanske kvinde kan forekomme os vanskelig at begribe. For den er som sagt en samtale med mange lag. Ordvekslingen begynder jo ganske dagligdags med, at Jesus han er træt og tørstig. Han beder en kvinde om en slurk vand. Og hun stiller så det ganske fornuftige spørgsmål. Forholdet mellem jøder og samaritaner taget i betragtning. Det ganske fornuftige spørgsmål, om det nu også er tilrådeligt. Men så skifter samtalen noget uventet indhold og niveau, for Jesus forhold og kvinden, han har mødt, at det egentlig var hende, der burde bede ham om vand. Og ikke bare vand, men om levende vand. Og her må vi spidse øren. Her må vi være opmærksomme og vågne. For med et kommer det nu til at handle ikke om, hvad vi jøder eller samaritanere eller hvad vi nu er. Ikke om, hvad vi kan gøre for Gud. Ikke om, hvilken slurk vand vi kan give ham. Men om, hvad Gud kan gøre for os, hvis vi beder ham om det. Men ikke kommer det til at handle om, hvordan Gud i hver enkelt af os vil skabe, som det hedder, et kildespring til evigt liv, hvis vi vil at mærke, beder ham om det, hvis vi vil at mærke, vil du være rask, sådan lød ordene sidste søndag, husker I, ved Bethesda Dam. I den samaritanske kvindes skiftende måder at tiltale og omtale Jesus på, kan vi også aflæse hendes voksende indsigt i, hvem hun står overfor. Til at begynde med, da hun antager ham for en tilfældig jøde, der passerer forbi, så tiltaler hun ham i overensstemmelse med det. Og i næste omgang, da Kristus har, skal sige, antydet sin guddommelige herkomst, kalder hun ham Herre. Og da Jesus har åbenbart, at han kender kvinden bedre, end hun selv gør, så tiltaler hun ham som profet, og endelig, da Jesus åbent har sagt til hende, at han er Kristus, så bringer hun det videre til beboerne i byen og siger til dem, må ikke han skulle være Kristus, han har sagt mig alt, hvad jeg har gjort. Men inden det jeg kommer så vidt, så er den samaritanske kvinde stærkt provokeret, har vi hørt, af Jesus. Du er vel ikke større end vor fader Jakob, siger hun til ham. Det er sådan en slags forsvarsreaktion over for Jesu ord om, hvis du kendte Guds gave. Man ved, hvad man har, og så kommer der så pludselig en, og vi vender op og ned på det, hvor alt tænker på, hvad man har. Med Kristus må vi begynde helt forfra, for først med ham kender vi Guds gave. Og det får mærkeligt nok nogle af os til at tøve. Eller måske ikke så mærkeligt, for vi oplever mødet med Kristus som en total omvæltning, ligesom kvinden ved brønden i Samaria. Vi havde håbet, at vi kunne nøje sådan med nogle lidt mindre justeringer på de kendte strukturer og trosforestillinger, og så mødes vi i stedet af krav om en helt gennemgribende forvandling. Og der er brug for både forvandling og for omvæltelse. For det, som Kristus har at give, det levende kildespring, det levende vand, som skal rinde ind i os, det er noget fuldstændig enestående, og det kan ikke sammenlignes med noget andet, hverken i fortid, nutid, eller for den sags skyld, fremtid. Den, der kender Guds gave,
ved Kristus sættes fri fra enhver tvang, fra enhver tvang, fra enhver lovreligion, men kastes jo samtidig ud på troens forfærdeligt skræmmende dybe vande, derude hvor alt hjemmekomponeret illusorisk sikkerhed synker til bunds, og tilbage bliver alene troens vished, visheden om, at vi aldrig skal tørste igen, for Gud selv har skænket os evigt liv i Kristus. Her har vi også en nøgle til den underlige passage, hvor Jesus omtaler kvindens fem mænd. Hvad er meningen med det her? Er det sådan dyne løfteri og snævre betragtninger om seksualmoral hos samaritanerne i tiden? Ja, selvfølgelig er det ikke det. Hvis vi læser Jesus tale om kvindens fem mænd som et udsagn om hendes private ægteskabelige liv, så misforstår vi, hvad det drejer sig om. For det er efter netop de ord, at kvinden siger til Jesus: Herre, jeg ser, at du er en profet. Og dermed giver hun til kende, at hun forstår, at det Jesus taler om, har at gøre med tro, med tilbedelse og med gudstyrkelse. De fem mænd henviser til anden kongebog i Gamle Testamentet, kapitel 17, hvor vi hører om, hvordan en erobrende assyrkonge lod fem fremmede folkeslag med fremmede gudstyrkelse bosætte sig i Samaria. Og ordene, den mand du har nu, er ikke din mand, dem kan vi da tolke, forstå sådan, at samaritanernes gudstyrkelse, ganske vist i det ydre, har nogen af den sande tros tegn, men ikke desto mindre mangler den indre virkelighed, der åbenbart siger med Kristus. Men er vi endnu hildet i falske forestillinger, og forsøger vi fortsat at sætte Kristus ind i de falske forestillinger, i lovreligionen, i den gode ritualismes rammer, ja, så mangler vi endnu det afgørende skridt, før vi er fri. Der er der endnu et slør for vores øjne. Og det bringer os til det sidste, det tredje tema i dagens evangelietekst. For de, der erkender Jesus som Kristus, de bliver fri af religionernes evindelige diskussioner, om det nu er her eller der på bjerget eller i Jerusalem eller et helt andet sted, vi skal tilbede Gud. Fra nu af, siger Kristus til os, skal de sande tilbedere tilbede Faderen i ånd og i sandhed. Det ord, der har givet anledning til mange romantiserende forestillinger om sådan en indre, abstrakt og ubestemmelig åndelighed, der bedst udfolder sig individuelt i sådan en forestilling om naturen, i skovene, ved havet, på bjerget osv., bedre udfolder sig fra alle disse steder end i kirken og i kirkens vedtagende ydre former knyttet til tid og steder og bestemte ritualer. Men ordene i ånd og sandhed, de har en ganske præcis reference. Ikke til en vag subjektiv åndelighed, spiritualitet, men til det forhold, at Helligånden virker i Kristi kirke, for at kirken, som er Kristi legeme, kan fuldende Kristi frelsende virke. Men spørger vi så måske, er der ikke en modsigelse her? En modsigelse mellem Kristi ord om, at det hverken er på dette bjerg eller i Jerusalem, vi skal tilbede Faderen på den ene side, og så kirkens gennemregulerede liturgiske liv på den anden side. Er der ikke en modsigelse? Nej, det er der ikke. Vi afviser ikke, at ånden farer, hvorhen han vil, at altså Guds Helligånd er fri. Fri af alle ydre former, og kan gøre sit virke såvel indenfor som udenfor de rammer, som vi kender. Og i samme åndedrag, som vi anerkender det, ja, så takker vi Gud for, at han i sin kirke giver os konkrete, håndterbare, genkendelige kanaler til formidlingen til modtagelsen af Helligåndens frelsende nåde. Vores kristne frihed er så ikke en frihed fra alle ydre former, men den er en åndens venlige frihed, der ikke lader sig binde
af nogen jordisk ritualisme, men som samtidig er uløseligt bundet til forkyndelsen af Kristi evangelium og til fejringen af hans hellige mysterier. I Kristi kirke, i vores deltagelse i kirkens uophørlige lovsang og bøn, der er det, at vi opdager det levende vand og det evige livs kildespring. I Kristi kirke, der er det, at vi ser himlen åben og Guds engle stige op og ned over menneskene. Ham være lov og pris til evigt tid. Amen. Kristus er opstanden. Han er sandelig opstanden.